Og de er på vej op bag startvognens vinger. Ni heste skal duellere her i fjerde løb. V5 spilles tredje afdeling, V4 spilles første. V5-spillet har en værdi på 103 kroner efter de første to vindere, 4 Tarapaka samt 8 Toscana, så er værdien altså på 103 kroner. 100 meter frem til start. 50. Der kører startvognen væk. 2 Staro Granada ganske hurtigt ud. Galopperer gør 4 Reset Stensgaard. God start ude i banen fra 6 Rosidante, længere ude nummer 7 Smedjan Santos. Jens Simoni skyder rigtigt til. Michel Mønster går med midt i banen. Men det er altså Birger Jørgensen med 2 Staro Granada med udvendig 7 Smedjan Santos. I anden spor 6 Rosidante ved inderbanen af nummer 3 Release Molar. Derefter sidder nummer 9 Tarpan Ulholm kommet rigtig godt igennem. Lad os se hvad de gør op forbi publikum. Staro Granada i fronten, Birger Jørgensen udvendig, Simoni med 7 Smedjan Santos, 13-8 de første 500 meter. Staro Granada i fronten for Birger Jørgensen med udvendig 7 Smedjan Santos, inden bagved nummer 3 Release Molar. Derefter har vi siddende 6 Rosidante i god position, anden par, tredje par 9 Tarpan Ulholm, indvendig nummer 1 Roscoft. Derefter har vi siddende udvendig 8 Rohan, indvendig nummer 4 Reset Stensgaard. Slutter feltet gør nummer 5 Race Me. Ned ad brolykkersiden sidste gang fortsat 2 Staro Granada op mod de første 1000 meter. Afgangssignal bagfra så vi for Rohan og lidt også Race Me. Kilometeren afviklet efter 14,2. Så der er fortsat god fart på løbet her, hvor de nu angriber igennem tredje spor. Blandt andet 8 Rohan ud og støde rigtig godt i øjeblikket. Jens Simoni arbejder meget faktisk med 7 Smedjan Santos og ligner absolut ikke en vinder. Rohan kommer rigtig godt frem igennem sporene. Race Me er der, Release Molar er der også. Roscoff kommer indenom. Tarpan Ulholm har ikke haft held med positionerne undervejs, men forholdet her. Ind på opløbets lige bane, Staro Granada med Rohan udvendig. Er der nogen nede bagfra, der skal ind i line? Release Molar leder efter pladsen, så galopperer 5 Race Me. Det er Staro Granada, der kan endnu. Tarpan Ulholm kommer helt ud. Rohan er også midt i banen. Tarpan Ulholm kommer flyvende helt udvendigt for Kjærsgaard, der virkelig har gang i materialet i øjeblikket. Han suser udenom dem alle sammen på gammeldags manér. Tarpan Ulholm. Tarpan Ulholm, den havde ikke meget held undervejs, men alligevel så fik den hullet ned på sidste hjørne, og så kunne den altså speede samtlige deltagere om kul, og faktisk vinde ganske enkelt på målstregen. 9 Tarpan Ulholm fanger Rohan i rigtig god tid inden målstregen. Kjær gået ned i den amerikanske stil, som vi kender ham. Tarpan Ulholm, Preben Kjærsgaard sidder i den modsatte stil af amerikansk. Helt oprejst, men alligevel flyver den frem. Tarpan Ulholm vinder for 8 Rohan, tredjepladsen til 3 Release Molar. 9-8-3, det er mit bud på indløbsrækken i fjerde løb.